høre, om vi ikke kan invitere dig til Spanien og lave hele portrættet dernede. Det er desværre helt og aldeles udelukket. Tanken var selvfølgelig også, at vi skal lige ned og interviewe Rifbjerg og Ulrik Horst, som jo er dernede. Ja. Og så var det nærliggende at sige, jamen vi tager dig under armen. Og så... Ja, det er også meget beklageligt. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg fik mit knæk i ryggen i 1960 og har i princippet ikke rejst siden. Jeg ville i almindelighed gerne kunne rejse, ikke specielt til Spanien. Jeg ville gerne have set både USA, Sovjetunionen, dengang den eksisterede, og Kina. For eksempel skrev jeg en bog om Seneca for en 20 år siden, og det at sidde og skrive om det gamle Rom uden at tage det ned, det var faktisk ret frustrerende. Jeg glædede mig så over, at jeg havde været der i oldtiden, 20 år forinden, så jeg kunne bruge de indtryk, jeg havde haft. Men ikke desto mindre, når venner og bekendte rejste til Rom i den periode, så synes jeg, det var nogle dumme skiderikker. 806. Lige nok på 11. 806. 808. Ren el. Godt. Så prøv en gang at kigge lidt ud til siden her, sådan der. Ja. Hvordan kan man undgå at blive forelsket i noget, som lyser og blinker? Altså, han har jo sådan en, et paradoks af noget poetansk og noget utrolig frugtbart blomstrende. Det er jo afgørende for ham at beskæftige sig med de punkter, hvor kræfterne virkelig støder sammen, og hvor katastrofen er overhængende. Hvad fanden han har fået skålen under af tabuer i menneskets forhold til det, der nu hedder det hellige, ikke? Og det sublime. Ikke? Det synes jeg er velgørende. Altså, hvad han har fået sagt der og gjort der, det skylder nationen ham tak. Min almindelige erfaring er jo, at man med årene bliver dummere på nogle punkter og klogere på andre. Og med hensyn til ens følelsesliv, så bliver det rigere på nogle punkter og fattigere på andre punkter, så det regnskab er svært at gøre op. Og så er man tilbøjelig til, når man nu sidder i sin høje alder, at se tilbage umiddelbart og tage parti for sig selv, som man er nu. Men det skal man være forsigtig med. Altså, jeg har tit tænkt på, hvordan det ville være at møde sig selv som 19-årig. Altså, det ville da ikke være nogen behagelig konfrontation. Det kan godt være, at det unge menneske på en måde ville være beroliget ved, at jeg havde overlevet, og det trods alt var gået mig nogenlunde godt. Men det kan da også godt være, at han ville sige, I var herre bevares, altså fik han ikke det og det med. Jeg var som barn meget indadvendt. Og hvis der var nogen, som søgte kontakt med mig, så var jeg afvisende. Altså venskabskontakt eller sådan noget, ud over det almindelige kammeratlige. Det ville jeg bestemt ikke have med at gøre. Det var sådan en blanding af foragt og det modsatte. Der kan vi se resterne af en gammel stribe. Ja. Og det var skellet, der blev opretholdt streng mellem drenge og piger. Hvis vi holder os til det bibelske syndefald, så har det jo noget at gøre med, at man overtræder, Adam og Eva overtræder et forbud, som har nogle fatale følger af to slags. Det ene er, at de erkender, at de er nøgne, og de derefter får et seksuelt liv. Og at de spiser af kundskabens træ, det medfører også, at de får en viden, som de ikke havde haft før. Det vil sige, at de to sider, den intellektuelle og den seksuelle, bliver træder frem, og det vil sige, at de i og for sig spaltes fra den helhed, som psyken oprindeligt har været. Og det er et forløb, som alle mennesker gennemlever. Ej, jeg er bange for slanger, det må jeg nok indrømme. Jeg har tit drømt om dem før i tiden, og følte, at jeg skulle sådan, lige være mig bevidst, at der var sådan nogle væsener til. Det er jo et væsen med meget kraft og meget uhygge i sig.
Det kan godt være, at det er nok, at den er der. Så jeg slipper for at drømme om. Som det ligger i vores kulturarv, altså ja, den jødisk-kristne kulturarv, ikke? Der er syndefaldet en billedlig fremstilling af en splittelse i mennesket, som skyldes dets natur. Ikke? Det hører simpelthen menneskets natur til at være splittet. Ikke? Det er blevet malet siden sidst. Jeg husker det som gråt alt sammen. Og så vidt jeg husker, begyndte vi i første klasse derhenne. Jeg husker det som her i hjørnet. Det var under morgensangen på Ålholm skole, som havde en meget stor aula, hvor klasserne stod opstillet på de 2-3 etager, der var. Og der stod jeg vist nok på anden etage i min klasse, og man sang ved den lejlighed Dejlig af jorden. Og det er sikkert ikke følt noget særligt ved. Men hvis man i et øjebliks modtagelighed blev opmærksom på både sangen, melodien og ordene, så kan man godt tænke sig, at det her slået hårdt. Og det er så blevet ved den lejlighed, som vi har talt om. Altså her står 2.000 børn, og I stemmer Dejlig af jorden. Og man så begynder at tænke, jamen, er det nu det? Allerede der, i sangen om Dejlig af jorden, og at der så er en dreng, der kan tænke, mens han synger det. Nej, det er den ikke. Altså, jeg blev grebet af melankoli, eller blev mig bevidst, at jeg led under en vis melankoli. Jeg kendte sikkert ikke ordet, men ville sikkert have sagt det, at kaldte det, at jeg ikke var rigtig glad. Der har du allerede et menneske, der er splittet i en umiddelbar oplevelse, og så en intellektuel iagttagelsesevne. Og det er jo et talent, det er en gave, men det er også en forbandelse. I den oplevelse, eller melankoli, der lå en eller anden bevidsthed om at være, jeg vil ikke sige anderledes end de andre, men adskilt fra de andre. En oplevelse, som mange mennesker sikkert har, men som jeg altså havde i en ret tidlig alder. Og den der grundfølelse af melankoli, den har jeg egentlig haft siden. Jeg følte selv min indadvendthed som noget forkert, som jeg så modarbejdede ved, måske allerede året efter den der oplevelse i aflagen, og få mig meldt ind i en atletikklub. Og det kan godt undre mig nu, fordi der var jeg altså 10 år, og det var noget, jeg ville. Det var noget, jeg havde fået min far til at gå med mig derover og melde mig ind. Jeg havde muligvis også haft en forventning om at få et andet forhold til kammerater, end jeg havde i skolen. Og det lykkedes kun delvis. Jeg kommer til at tænke på Schopenhauers formulering af, at vi er blevet ført bag lyset bag af vores op- og bedrager. Sådan oversat jeg selv meget morsomt, fordi det at opdrage børn var efter hans mening netop at føre dem bag lyset og give dem forestillinger om en vidunderlig tilværelse, som tilværelsen ikke kan indfri. Så den sande opdragelse, den skulle så bestå i at tage illusionerne fra børnene, så de blev forberedt på denne skrækkelige verden. Men det tror jeg ikke er muligt. Jeg tror, at den forventning, man har til livet, den er udryddelig. Altså, den hører med til vores natur. Femkamp. Der skulle man kunne løbe, springe og kaste. Jeg var bedst til det første, dårligst til det sidste, men det første opvejede det sidste. Så. Det er første præmie, hvis det er det. Nå, jamen du er det. Du må godt dreje hovedet en anelse mere den vej der. Ja. Sådan der, det er flot. Ja, godt. Ja, det er klart, at vi beskæftigede os med mange ting sammen.
min storebror, som var knap 3 år ældre, og jeg. Vi havde for eksempel en periode, hvor vi klippede meget ud af aviser. Altså personer, også tegneseriefigurer og hvad det nu var. Og for der fik vi en af min farmor en gammel årgang af Illustreret Tidende. Og der var store reportager om krigen i 1864. Og så klippede vi også krigerne ud, både danskere og preussere, og så arrangerede vi store slag. Og vi lavede også sportskampe med de såkaldte papirmænd, som vores forældre lidt hånligt kaldte det, fordi de var egentlig ikke stolte over den der form for beskæftigelse. Det var for indadvendt. Vi skulle ud i luften, ikke sandt? En gang imellem fik min far en eller anden raptus. Altså, det er meget sjældent, han har slået. Jeg husker fra min tidlige barndom meget utydeligt, at jeg har fået smæk, som det hed. Men jeg reagerede meget snedigt på det. Det var ikke udspekuleret, men jeg fik hysterisk astma, når jeg fik smæk. Så det gjorde, at han holdt op med det. Altså, jeg tror, det har været en blanding af altså simpelthen skammen over det og den korporlige smerte. Og så også en indignation. Altså, sådan skal man fandme galt ikke behandle mig. Det gjorde altså, at jeg fik sat mig i respekt på den hysteriske måde. Min far, han bevarede sådan en vis barnlig, primitiv evne både til at se og tegne, og fik faktisk noget frem i sine senere år fra sin barndom. Det er jo ganske pudsigt at tænke på, at min far, som havde haft forskellige former for beskæftigelse, indtil han kom ind ved statsbanerne, hvor han var portør, da jeg blev født. Han havde en forestilling om, nu skal vi huske på, at det er 30'erne med stor arbejdsløshed. Og der havde han en forestilling om, at det ville være meget godt, hvis min bror og mig også kom ind ved statsbanerne. For det var jo altså tjenestemandsstilling, og der blev man ikke afskediget, og der havde man sin pension. Men på den anden side, så synes han ikke, at vi skulle ud og have det samme hårde arbejde som han. Vi skulle hellere på kontoret, og vi var jo også bogligt begavet. Da man selv var barn, der kunne man på et tidspunkt jo konstatere, at nu vidste man så meget mere end sine forældre, og nu kunne man så meget, som de ikke kunne. Og man havde ikke sådan den der tilsvarende forståelse af, hvorfor man nu kun mere end de på nogle punkter. Det følte man nærmest var ens egen fortjeneste, og ikke så meget der, selvom det jo faktisk var omvendt. Ja, skal se. Jeg kan heldigvis ikke se noget uden briller. Så. Det ser for mig non-figurativt ud. Ja, okay. Jamen, det er ikke helt abstrakt. Nå, det gør ikke noget, hvis det er en blanding. Nej, men det... Så det bliver et kunstværk i sig selv, som man plejer at sige. Det prøver vi på. Ja. Det er det, vi arbejder med. Ja. Willys miljø er Hvidovre, ikke? Altså, han har aldrig forladt Hvidovre, åndeligt talt, vel? Jeg ser Hvidovre for mig, når jeg ser Willy, ikke? Vi havde ikke så mange bøger, men vi havde det, der hed Gyldendals Bibliotek i 52 bind med klassikere, udenlandske og danske. Og det Gyldendalske Bibliotek i 52 bind, det var faktisk det, der gjorde, at jeg opdagede, at der var en verdenslitteratur, at der var en litteratur. Så det var, hvad jeg fandt deri, der fik mig til at gå videre og søge på biblioteket. Det der miljø af er det, man udefra lidt Horsky-Snovsky vil kalde småborgerlighed, ikke? Men som, når man kigger inden døre, altså har en stor respekt for bøger og for at læse og spille klaver og sådan noget, ikke? Som så pludselig kommer i gymnasiet, altså. Det var faktisk min første reol, den der. Jeg tror nok, jeg købte den for de penge, jeg havde fået til min konfirmation. Fordi der havde jeg på et tidspunkt bøger nok til at fylde, altså ikke nok til at fylde den, men der var så mange, så jeg havde brug for en reol. Så det er altså begyndelsen.
da vi gik i skole der på Vesterborgerdyd i slutningen af 40'erne, hvor han har gået i gymnasiet og et par klasser over mig, der var det en mand, man hørte om. Han var noget enestående i den forstand, at han for eksempel var, uden at det overhovedet var demonstrativt, den bedste til alt. Jeg bilder mig ind, at han fik en af de højeste studentereksamener, der nogensinde er opnået. Jeg kan huske, at rektor delte hvert år sådan præmier ud til folk, der havde løst bestemte opgaver, eller som var de bedste i inden for bestemte fag. Og der var en gang, hvor han sådan rev de her konvolutter op og stod på trappen i gymnastiksalen, og hver gang der kom et nyt blad ud, så stod der Willy Sørensen på. Det, der må have bundet os sammen, det var gymnasieforeningen. Der holdt vi så en aften i Brage i gymnasieforeningen, hvor Willy blev inviteret, fordi han havde været i Berlin. Og så kom han ind, og så tænkte man, nu skal man altså høre et eller andet kommunistisk foredrag om hvad der skete der. Og så kom dette meget morsomme og meget underfundige foredrag. Og Willy foldede sig altså ud, sådan som han var, og sådan som han er den dag i dag, altså som en person, som både har et meget klart blik for de faktiske ting, men også kan både analysere deres over- og undertoner, og servere den på en sådan måde, at man hele tiden fornemmer en ironisk distance, en form for, altså, lad os bare kalde det dobbelthed, eller tredobbelthed i psyken. Det første, jeg skrev, bortset fra vers, hvor jeg mente, at opgaven bestod i at få ord til at rime, så var det skuespil, som jeg begyndte med at skrive. Jeg skrev også Woody Villa med sange og korsange og så videre, men handlingen var ikke særlig interessant, og det var absolut upersonligt. Jeg skrev så senere, da jeg var 16, det var i 1945, lige i befrielsestiden, der skrev jeg et frihedskæmperdrama. Når jeg har for så vidt gennemgået de litterære epoker fra guldalderen i mellemskolen og så til realismens tid i gymnasiet, hvor jeg så begyndte at skrive prosa. Jeg røber vist ikke for meget, når jeg siger, at han skrev en roman. For det var den eneste, jeg har skrevet. Den skrev jeg en pubertetsroman, som jeg skrev, da jeg var i den alder. Og som hed Mørkets Barn. Det var stilistisk og historisk et spring fra guldalderen op til i nærheden af vores egen tid. Jeg læste den også. Jeg husker bare, at det var et stort mørke og en stor fortvivlelse og en stor angst. Livsangst, vil jeg mene, og fremmedhedsfølelse, som beherskede den her bog, som desværre ikke findes mere. Nu taler vi om aflæreroplevelsen i 9 år, som jeg havde i 9-årsalderen. Altså det, at jeg blev mig bevidst, at jeg var forskellig fra alle andre, og endda forskellig fra mig selv, som jeg før var. Den næste oplevelse, der havde karakter af en lignende, ikke sige selverkendelse, men et lignende skred i opfattelsen. Det var så cirka 9 år efter, og det var den første kærlighed. Det havde været forløber, men da det blev alvor, så skete der virkelig et skred. Det var nu en eros, som ikke blev fuldbyrdet, men som jeg alligevel ikke vil kalde for en ulykkelig kærlighed, for så havde den ikke udløst så meget, som den gjorde. Nu vil jeg ikke gå i detaljer. Og det er jo den komplet modsatte oplevelse. Altså den første er afsondrethed fra alle andre, og den anden samhørighed med alle andre. Ikke blot med den forønskede genstand, men simpelthen med menneskeheden. Og følelsen af at være, altså at få sprængt sine egne grænser, og når man kommer derud, hvor man ikke længere er sig selv, så er man først rigtig sig selv. Altså det er jo et kernested i al mystik og inspiration,
Man for at blive rigtig sig selv, så skal man ud af sig selv, og det kan man ikke gøre af egen kraft. Det er noget, der sker netop af sig selv med en, og det er de afgørende skred i livet. Men så når det er sket, så kan det altså koste sved og tårer at få styr på det, og det tog også flere år. Og det skete jo så først, da jeg skrev min første historie, 4-5 år efter. Men der begyndte jeg så at læse Søren Kierkegaard og Platon, som begge to i høj grad er erotiske filosofer, for hvem Eros netop er drivkraften. Og der var det for øvrigt meget befriende at komme fra Kierkegaard til Platon, altså fra det gamle snævre København til det gamle, meget ældre Athen, med dets friere forhold til Eros. Fri for den der forfærdelige kristelige moral. Det er altså en kopi af en figur i den størrelse, som jeg har fået foræren af en, der er mere berejst end jeg. Fordi man har gættet på alt lige fra den fjerne oldtid til nutiden, og Sovjetunionen i 20'erne, og den er faktisk fra 1.500 år før K, fra Kreta. Så det kan minde om, at der er ikke så stor forskel på mennesker før og nu, som vi umiddelbart måske tror. Ja, det ligner det andet. Det er bare lige en detalje med lyset. Okay, nu må jeg hellere have brillerne på, så. Det bliver du nysgerrig. Skal du se? Den. Ja. Det er en meget god baggrund. Ja. Jeg flyttede hjemmefra, da jeg var 20. Det var ikke nogen umådelig tidlig alder at flytte hjemmefra. Men det var det egentlig dengang, fordi der var meget stor bolignød, og det var meget svært at finde et værelse at bo i. De fleste blev boende hos deres forældre, til de blev forlovet eller gift. Og der var min far selvfølgelig bekymret, fordi det blev jo ikke rigtigt til noget med universitetet. I hvert fald havde jeg ikke noget at vise frem. Og efterhånden måtte jeg vel også røbe, at jeg egentlig ikke kom der så meget. Og hvad skulle der så blive af mig? Det vidste jeg da heller ikke, fordi den der periode fra jeg blev studenter til jeg debuterede som forfatter, det var faktisk 6 år. Særlig historier blev refuseret. Og pudsigt nok af moralske grunde, og den vigtigste var jo også den frygtelige historie om de to drenge, hvor den ene saver benet af den anden for at hjælpe ham, fordi de små baktusser ikke skal komme op, og så videre. Og det kunne man ikke klare i 50'erne. Man havde dialog, der var venstreorienteret, og så havde man perspektiv i midten. Det var sådan konservativt, ikke? Og så havde man vindrosen, der oprindeligt, altså i Peter P. Rodes og Tage Skov Hansens tid. Det var sagligheden, kan man sige, ikke? Husk på, det var jo altså før det absurde gennembrud, det var før Beckett, det var før alt muligt, det var før Genet. Man var slet ikke forberedt på den slags ting. Så kom Willy og Claus og blev redaktør af Vindrosen, så blev det sgu pludselig også venstreorienteret, ikke? Det var jo sådan, at den nye litteratur, det som man kalder den danske modernisme, brød igennem der omkring 1960. Men det sjove ved Willy var jo, at han skrev begge steder. Altså, vi vagte jo modstand. Dengang synes man, der gik en mægtig skel mellem Heretica på den ene side, og så meget alvorlig, og så Paul Lacour, ikke? Altså, og sådan meget åndeligt og dybt. Altså meget poetisk og sådan. Så vi følte altså os som outsider. Og så Willy og Klav, som var sprudt vitale, hver på deres måde, meget morsomme. Der var en enorm opdrift i det hele, der ligesom bar os og bar ham. Det var livet om at gøre, skrive ordentligt, at skrive godt, ikke? Hvad enten man skrev som journalist, eller man skrev tv-spil, eller romaner, eller filosofi, eller hvad fanden man skrev, så var det alvor. Jeg fulgte ham med sådan med 4-5 tiden om morgenen, hvor det var blevet lyst. Og han kørte på cykel dengang. Jeg tror, han boede i Valby, eller måske i Hvidovre.
Og der stod han så med sin cykel, og så pludselig sagde han, jeg tror, at jeg kan gå op ad væggen. Og så holdt han hans cykel, og så gik han op ad væggen til første sal og ned igen. Og da han havde gjort det, så sagde jeg, det tror jeg også, jeg kan. Og så gav jeg ham hans cykel tilbage, og så gik jeg op til første sal og et lille stykke til og ned ad væggen igen. Sådan havde vi det. Og det er ikke engang lov. Derfor var det også meget besynderligt at opleve det der, som så siden kom, og som også ramte Willy meget hårdt. At da det så blev alvor med ungdomsoprøret, så blev vi jo hægtet af. Pludselig blev vi så underlagt en ideologisk kritik, som altså frakendte Willy bogstaveligt talt alt. Og jeg kan huske, at jeg læste sådan en anmeldelse af mine egne noveller, den der hedder Over andre historier, som var fuldstændig tilintetgørende, for der stod, der er jo ingen af personerne, der udvikler sig. De når jo aldrig frem til erkendelsen af en socioøkonomisk sammenhæng. Så tænkte man også, tak skal jeg have, altså. Hvad nu? Hvor er man henne? Altså, hvad sker der? Det går for stærkt, hvis det, der er væsentligt i fortiden, også den umiddelbare fortid, bliver glemt. Ikke? Og hvis man skal sige noget ondt om den senere generation, altså generationen efter Willy, så var det, at de lod som om, Willy ikke havde været der. Altså, hvis de havde taget et opgør med ham, hvis de havde sagt, det her, det er jo rygende vanvittigt, og vi mener sådan, og sådan. Men sådan var det jo ikke. De lod som om, han aldrig havde skrevet. Når han for eksempel skriver oprør fra midten, så er der mennesker, der i fuld alvor kan påstå, at det er en utopi om Pol Pots arbejdslejr, det, han ønsker at få indført i Danmark. Og så kan han blive opfattet som stalinist og sådan noget. Fordi han jo også ser lidt streng ud. Men det, som var uhyggeligt, var, at det så ret hurtigt førte til personlige angreb. Specielt på mig fra kolleger, som jeg ikke vil nævne navn på, men som begyndte at antyde noget om min magtposition på Gyldendal, hvor jeg i en årrække havde holdt bøger ude fra markedet, som kunne have gjort oprør fra midten overflødig og den slags. Og det er selvfølgelig underløst. Der kan jeg altså selv komme ud og sige, hør nu her, det forholder sig sådan og sådan, og vi skal ikke holde nu der, men Willy han trækker altså gardinet ned, ikke? I stedet for at gå ud og give min røv fuld. Sig mig, jeg vil begynde at optage igen, det var jo ikke mere. Jo. Nej. Du fortalte også på et tidspunkt om... Nej, slus. Der sker et skred fra det, altså hvad skal man kalde det, det genialt inspiratoriske til noget mere... Altså reflektorisk tungere, som vel også hænger sammen med den udvikling, som Willy Sørensen selv gennemløber. Altså han fik jo den der forbandede ryghistorie, hvor han åbenbart blev fejlopereret et antal gange for en diskusprolaps, som gjorde ham til mere eller mindre invalid. Og selvom vi ikke skal gøre for stort et nummer ud af sammenfaldet mellem det somatiske og det psykiske, så kan man jo godt forstå, at den, som på et tidspunkt har været altså slangemenneske og bogstaveligt talt valbymester i 100 meter sprint, af sygdom faktisk bliver invalideret, at det også må sætte sig nogle spor i det, som kommer ud af pinden. Det, som sker, når en sygdom bliver kronisk, det er, at smerten breder sig ud over hele kroppen. Og faktisk sidder der som en dyne eller en træthed hele tiden. Og hvis man ikke tager tilstrækkelig hensyn til, giver sig udslag i forskellige former for utilpashed, som gør, at jeg har måttet økonomisere meget med mine kræfter og med mit arbejde. Det der, det var så læsestativet, jeg talte om, og det,
er faktisk som så meget andet en meget enkel og genial opfindelse. Man kan altså stille en bog på glaspladen der, og så ligge og læse den uden at skulle spænde i ryggen eller nakken. Men selvfølgelig er det besværligt, hvis man skal gøre notater. Bare det at sætte et mærke i marken, det er selvfølgelig lidt mere omstændeligt, end hvis man sidder ved et bord. Hvad er det, Karen Blixen siger, at lykke det er smertens ophør? Mennesker, der altså har ondt, de lever i en helt anden verden. Og for at skrive, så må vilje altså... Så har han valget mellem at tage smertestillende midler, så han ikke kan tænke. Eller også så at skrive med smerten, ikke? Nu bruger jeg ikke skrivepulten så meget. Det er ikke så mange år siden, ja det er det jo altså, men ikke så mange, når man tænker på, hvor længe man har levet. Jeg holdt op med at skrive i hånden. Nu gør jeg det kun, hvis jeg skriver et mindre notat. Fordi jeg faktisk sidder bedre ved skrivemaskinen, end jeg står ved pulten. Jeg husker, da jeg mødte ham første gang, det var ude på Bernstorpsvej. Han boede op på loftet. I det mindste værelse. Jeg har aldrig set så lille et værelse. Altså det, der var, han havde også en meget lille radio. Det var ikke meget større end sådan. Og så en lille bitte reol. Og så en seng. Ikke? Og når han skulle, så var der sådan et tagvindue, der kunne lukkes op. Det var fuldstændig ligesom Hulot, ikke? I pensionatet der, som pludselig kommer til syne i tagvinduet. Og han var nødt til, hvis han skulle vende nærmest, så var han nødt til at åbne tagvinduet og stikke hovedet ud, og så man kunne lige være der, ikke? Og da jeg var jo ikke, altså hvornår har det været, der har jeg været 20. Og så på et tidspunkt sagde han, skal vi ikke skyde os? Jeg havde den oplevelse på et tidspunkt i min senere ungdom, da jeg var 23, at jeg faldt i et usynligt vandhul i Gribskov. Og der hang mit liv i en gren, altså der var en gren over mit hoved, som jeg kunne hive mig op ved. Jeg var sunket i til midt på livet, og der måtte jeg jo bagefter erkende, at jeg havde jo faktisk kæmpet for at hale mig ud af den der sump, som jeg uden videre kunne være sunket ned i, og ville være i hvert fald for et stykke tid sporløst forsvundet, og så var de problemer løst. Og så måtte jeg jo erkende, at hvis jeg ellers havde haft forestillinger om, at jeg ville gøre det af med mig, så kunne det altså ikke være helt alvor, for nu var chancen der, og jeg havde ikke taget den. Måske er Ville jo ikke ligefrem af kristne i ortodoks forstand, men han kan jo godt have en anelse om, at livet er større end os selv, at vi har en større historie end den, vi lige kan fatte med vores egen hjerne, og at man ikke har ret til bare at bryde af selv. Der skiller jeg netop mellem at tro på noget utroligt og at være i overensstemmelse med kræfter uden for en selv. Det sidste er det, jeg ville kalde levende tro. Og det første er dogmatisk tro. Og jeg mener nok, hvis man ikke anerkender det reelle i de oplevelser, indsigter, der ligger til grund for religionerne, så er man ret snæversynet. Fordi det er energier, der i den grad har virket i mennesker og i historien, at de selvfølgelig er virkelige. Hvad der så ligger til grund for dem, det er så en anden sag, og jeg plejer altid at tale om det, man kalder Gud, eller Gud i gåseøjne. Altså der er noget, man har kaldt sådan, og som er virkelig i den forstand, at det virker. Men hvad det er i sig selv, det mener jeg ikke, man skal fortabe sig i. Tværtimod mener jeg, det er at forgribe sig på det. Man kom jo ikke hos Ville for at høre det, man vidste i forvejen. Man kom jo for at... Altså, jeg vil ikke sige, for at grunden skulle blive trukket væk under en fra
frem, men altså, det blev den ikke på en måde, fordi han havde den der meget nærværende personlighed, og så var så opmærksom, som han var, ikke? Han var utrolig opmærksom menneske. Skal vi se på bagværelset også? Det mærkelige ved Willy er jo altid, at det han siger er fuldstændig selvfølgeligt og meget mærkeligt. Han var ved at udvikle sig til en filosof, og han er en filosof af den type, som ikke har lært det på noget akademi eller i nogen skole eller rigtigt på noget universitet. Han var den fødte filosof, og det er jo mennesker, der lever det, de tænker, og som er det, de tænker i forhold til andre mennesker. Og det er jo et absolut særsyn. Nu er der jo en kendt fantasidægter i Danmark, H.C. Andersen, som alle kender, men som jeg havde og stadigvæk har indtryk af, ikke alle kender særlig godt, når man kommer uden for de 5-10 kendte eventyr. Og det analyserede jeg i forbindelse med hans forhold til Søren Kierkegaard, som ikke forstod H.C. Andersens eventyr særlig godt, selvom de for en stor del handlede om det samme, som det Søren Kierkegaard skrev om i sin filosofi. Nu er forskellen på digteren og filosofen er meget kort sagt, at digteren fortolker virkeligheden i symboler, mens filosofen forsøger at forstå den i begreber. Men det er det samme, de forsøger at forstå, og derfor er det noget ironisk i, at digteren og filosofen, den største danske digter, den største danske filosof, ikke forstod hinanden særlig godt. Altså, skal jeg placere Willy sådan et eller andet sted og bruge nogle eksempler, så kan man sige, at han står solidt placeret imellem Kierkegaard og H.C. Andersen. Yderligere interesserede det mig, fordi jeg selv har en vis filosofisk tilbøjelighed, udover at jeg også havde en vis digterisk tilbøjelighed. Det kan godt blive, om ikke en konflikt, så under tiden et dilemma. Skal man nu forsøge, skal man nærme sig det tema på den ene eller på den anden måde? Skal man forsøge at udtrykke det digterisk eller filosofisk? Jeg ved ikke, om jeg er til at sige det, men det tør jeg vel nok. Det er ikke så mange år siden, at man skulle skære nye bøger op. Nu er man næsten gået bort fra det. Og det er måske meget godt, fordi det kunne tit være besværligt at kunne hæmme ens lyst til at gå i gang med en tyk bog, at den først skulle sprættes op. Og der fandt jeg ud af, at jeg måtte hellere anbringe kollegernes bøger herinde, for at ikke en af dem tilfældigvis skulle se, at der stod en bog af ham eller hende, der ikke var skåret op endnu. Hvilket vedkommende kunne udlægge mere odiøst end nødvendigt, fordi jeg dengang i nogle tilfælde havde læst bøgerne i manuskript. Og så betyder jo for øvrigt det, at man ikke har skåret en bog op og ikke læst en bog endnu, ikke nødvendigvis en negativ vurdering af bogen. Det kan bare betyde, at man stadigvæk, som man under tiden skriver til forfatterne, glæder sig til at læse bogen, som man ikke har fået læst endnu. Vil du også se køleskabet? Ja. Der står et sted i Digter og Dæmoner, at inspiration er i sit væsen beslægtet med kærligheden, driften mod fuldstændig accept. Eros er jo ikke bare altså sådan at gå rundt og tage på damer eller herrer, vel? Altså det Eros er en åndelig tilstand, hvor i verden bliver troværdig og meningsfuld. Og jeg mener, al inspiration er erotisk i den vide forstand af ordet, som jo går langt videre end det seksuelle. Så stusser man sig over, at digtningen, og jo ikke mindst den moderne digtning, som jeg på det tidspunkt jo var forbundet med, fordi jeg selv havde skrevet moderne digtning, som havde vagt en vis forargelse ved sine ubehagelige emner. Hvordan den tyder på alt muligt andet, altså der er børn, der saver ben af hinanden, og blodet flyder i det hele taget gennem mine tidlige historier. Og det fik jeg så drejet så snedigt, at jeg stadigvæk mente, at drivkraften, inspirationen, det var den drift mod fuldstændig accept. Problemet var så det, der stillede sig i vejen, og det bliver så emnet
for kunsten. Kunsten angriber det, der er anstødssten. Det, som forhindrer den der fuldstændige frisættelse af den indre kraft. Altså, der tror jeg egentlig, vi vil stemme meget smukt overens nu. Altså, at det, han kalder selvet, kan kun forstås i en kærlighedstilstand. Altså, menneske kan kun realisere sig selv i kærlighed. Man finder først sig selv i forhold til den anden, og det vil sige, at man mister sig selv, som man hidtil var. Og det er det, som forlovelsessituationen viser i folkeviserne. Når man er på vej til bryllup eller til sin elskede, så dukker disse uhyre op, som jo er billeder på følelseskomplekser, på det i psyken, som skal med i den proces, og helst forløses til en anden skikkelse. Det er jo ikke altid, processen lykkes, og det er det jo heller ikke i litteraturen. Men hvis det lykkes, så er det jo selve lykken i livet. Jeg formulerede allerede på et tidligt tidspunkt i mit liv den sætning, som jeg egentlig har haft som et slags motto lige siden. Det, man ikke får med, får man imod sig. Og det mener jeg gælder i og for sig på alle områder. Men jo især psykologisk. De følelser, som man ikke får med, de er der stadigvæk. Og så kan de for eksempel også i drømme ytre sig i dæmoniske skikkelser, ligesom i folkeviserne. Jeg tror for så vidt, at det hele på en eller anden måde er der hele tiden. Men det at være sig det bevidst og få det hele med, det er noget, som går over de flestes formåen, men det er et ideal at stræbe efter. Jeg tror ikke, der findes et menneske, der ikke vil elskes. Spørgsmålet er, om der findes mennesker, som ikke kan elske, og som ingen kan elske. Der er et ord, der siger, at hvis man ikke får den, man elsker, må man elske den, man får. Og så er der andre, der mener, for eksempel Løgstrup, K.E. Løgstrup, som jeg har diskuteret det her problem med for mange år siden. Han mente jo, at livsopfyldelse, som han kaldte det, var kun mulig med en eneste af skæbnen udset partner. Jeg tror ikke rigtigt på det. Altså, jeg tror, at netop den oplevelses stærke karakter gør, at man kan få den opfattelse, at det er noget, for nu at bruge et udmærket tysk udtryk, som vi ikke har på dansk, noget einmaliges, altså noget, der kun sker én gang med én partner. Men jeg tror, at det kan lykkes lige så godt med den anden eller tredje. Og det er jo vitterligt sjældent, det lykkes i første forsøg, og det ville være alt for grusomt, hvis man kun havde én chance i livet. Den her tekst, som jeg måske undtagelsesvis skulle læse, ja. Den handler nemlig om den anden kærlighed. Hvor vi talte mest om, hvad jeg har skrevet for længe siden. Jeg har faktisk også skrevet noget i nyere tid, selvom det mest er kortere ting. Den anden kærlighed lyder ikke af så meget som den første kærlighed. Den første kærlighed møder man uforberedt, ubeskyttet, alt er nyt, alt er forunderligt, alt er måske også illusion, projektion. Den anden møder man desillusioneret. Man har jo, hvis det kommer til den anden, for slet ikke at tale om den tredje osv., gjort den bitre erfaring, at den første kærligheds løfte om lykke ikke blev indfriet. Hvad der måske ligefrem har fået en til at tvivle på kærligheden og lykken. Jeg har jo alt elsket og levet. Det var et citat. Hvis den anden lykkes, er det måske en bedre lykke, hvis man i den anden ikke blot ser sin drøm om lykke, men virkelig ser den anden. Også den anden kærlighed kan være kærlighed ved første blik. Genkendelse af det ikke før kendte. Erindring om forjættende fremtid. Næsten uanset hvor højt estimeret han er blevet, og
også anbragt måske lidt for meget efter hans smag på en pedestal, så har han alligevel altid følt sig uleset. Vi har gint den der en bisschen. Det spænder jo umådelig vidt omkring, altså fra begyndelsen til slutningen, ikke? Og det er der jo ikke mange andre i Skandinavien, eller overhovedet i hvert fald i den germanske verden, der er præsteret efter krigen. Altså man skal vel tilbage til Thomas Mann eller sådan nogen for at finde noget, der minder om det, ikke? Jeg har bestemt mig at foreslå forbundspræsidenten at udmærke dem, herr Willy Sørensen, med det tyske fortællingskors. Mange tak, og nu må jeg overrække dem. Altså det er et livsværk. Og det er ikke bare et livsværk i den forstand, der er mange bøger, altså, men det er et værk, der er præget af levet liv og gjort af erfaringer. Jeg kan ikke se, at der er nogen, der kan løfte den byrde, eller lad os nu kalde det det modsatte, som kan stige op med den ballon, som den tænksomme munterhed, Willy Sørensen repræsenterer, kan finde sin afløser i. Ja, det skal nok. Jeg tror, det fungerer bedre, hvor du er lidt... Lidt mere skjult. Hvorfor ikke gå helt væk? Nu, altså min mor lever endnu og bliver efter alt at dømme 100 om et halvt års tid. Og min far var på hendes alder, men er død for mange år siden. Da han blev, om jeg så må sige, vagt i sin ungdom, så havde han meget at indhente. Og det lykkedes ham aldrig at indhente det helt. Altså han læste spredt og læste også en hel del krævende litteratur. Så der var noget uforløst i min fars psyke. Og han led også på sine gamle dage meget under depressioner. Og jeg kan godt føle mig beslægtet med ham, og ligner ham også i det ydre. Og så kan jeg selvfølgelig spørge mig selv, hvis jeg nu havde haft en tilsvarende baggrund, og var blevet jernbanemand i stedet for forfatter, hvordan jeg så havde følt det. Thank you.